Halløjsa alle sammen, og rigtig hjertelig velkommen til endnu en gang omgang Minecraft her på Dansk 1.0. Og så selvfølgelig også rigtig hjertelig velkommen til Stampes Cool World 1.0 og rigtig mange andre. Vi er i gang med det fjerde episode, og ja, musikkens navn den kommer jo op samtidig med selve musikken. Og ja, vi har en lille time til at snakke i. Og ja, inden vi begynder, så skal vi lige have noget at drikke selvfølgelig. Ja, så skål til jer derude. Sådan der. Mit navn er som sædvanlig Marsvin081, og vi kommer også ud på YouTube her om ikke så forfærdelig mange dage. Vi kommer også meget snart på Twitch, hedder det. Ikke Twitter, men Twitch. Der kommer vi også meget snart ud. Vi har snakket om det før her i den sidste episode, eller i den episode nummer 3, hvor vi sagde, at vi også kom på Twitch. Det gør vi meget snart. Vi skal bare stadigvæk lige have fundet ud af, hvordan det er, men logger på og sådan noget der. Vores video her, ja, den bliver jo altid lavet af Minecraft. Den blev lavet i samarbejde med Mojang Studios. Den blev også lavet i samarbejde med ShareFactor. Og til sidst så blev den også lavet i samarbejde med YouTube derude. Så skulle I få lyst til at se nogle af alle de her videoer, som der kommer i løbet af efterhånden af din meget, næste meget lang tid, så længe vi bliver ved. Så husk at trykke på subscribe. Tryk på like. Og husk også at trykke på klokken, og husk også at trykke på alle lige ved siden af klokken. Så vil I altid automatisk få en reminder, altså sådan så I ved, når det er, vi laver video til jer derude, og så håber jeg, eller rettere sagt, vi håber også, at det var forkert det der. Så håber vi i hvert fald, at I vil følge med os. Der er desværre ikke så mange abonnenter lige nu, og vi ved ikke hvorfor. Så jeg håber, du derude ser derude, hvad det hedder, sidder godt tilbage i din dænestol, eller i din sofa, eller din seng, eller en eller anden form for et eller andet, du sidder på. Ja. Vi har selvfølgelig også taget noget nyt udstyr på, og det er jo regnbuens farvede tøj, som I kan se. Og det har selvfølgelig ikke noget med og alt det andet, som der foregår i hist og pist rundt i verden. Det har det ikke noget med at gøre. Vi har bare taget det på, for at vi, ja, hvad skal man sige, at vi faktisk godt kan lide regnbuen. Eller de der regnbuer, som der kommer, når det regner og sådan noget der. Så derfor har vi taget det på. Og ja, denne her gang, der har vi jo lovet jer, at vi skal jo kigge på lidt på lidt på kantine. Vi har lovet jer, at vi skal vise lidt rundt i Nord- og Sydhuset. Og nogle af de andre spændende faciliteter, som der er kommet efterhånden. Der er næsten gået en lille uges tid, og det er jo på grund af, at vi har bygget, og vi har haft travlt med en hel masse andre ting også, og derfor laver vi så denne video til jer lige nu. Jeg ved ikke lige, om den der ambulance, den kommer herned i. Hvis den lige kommer hernede, så må vi lige. Nej, den. Nej, jeg tror, den kører.
Ja, den kører det den side. Ja, det må jeg lige undskylde. Det er fordi, vi skulle lige se, om den kom herned af. Så var vi lige nødt til at korte lyden. Fordi det er en lille bitte smule irriterende, når enten om det er en ambulance, eller et politibil, eller brandbil, eller sådan noget der. De hyler hele vejen igennem. Og det vil jo ikke være så godt i en video. Men pyt nu værd med det. Lad os kigge fremad, så vi siger 3, 2, 1, BOOM! Og dermed rigtig hjertelig velkommen til alle jer derude. Som I kan huske sidste gang, så har, ja, lige nu befinder vi os lige oppe i en, oppe et lille stykke bjergterræn her. Og det er jo, nu skal vi lige huske, hvad det er for et bjerg. Jo, det er Speedy's Homeland. Og Speedy's Homeland, det kommer jo til at bestå af slotte rigtig meget. Og det kommer også til at bestå af, ja, nogle forskellige, hvad det hedder, hvad kan man kalde, kulturelle ting, tror jeg, med nogle blomster og sådan lidt forskellige. Det kommer der også. Men I kan se, hvor meget der er blevet lavet indtil videre. Godt nok har vi ikke lige lavet denne her sådan vildt stærlig derovre. Den har vi ikke selv lavet. Det er Mojang eller Minecraft, der har lavet selve denne her sådan del af de forskellige ting her. Men ellers alt det andet, det har vi stort set været i gang med. Og jeg synes, at vi skal smutte ned til byen for at vise jer, hvad det er, vi har udvidet. Så jeg tror, vi starter. Ja, jeg tror faktisk, vi starter hernede fra. Herfra her. Nå, der kan vi lige se, der mangler lige nogle ting. Nå, pilt vand med det. Men altså, der har været rigtig meget travlt her på det sidste, fordi vi skulle have fundet ud af, om det skulle være en vikingby, eller om det skulle være en slotsby, eller om det skulle være begge dele i et. Og for ud over alle de her sådan, træer og veje og de forskellige, hvad er det man kalder sådan nogle forskellige, fortov hedder det selvfølgelig. Så er der jo faktisk også sket en hel del andre ting. Sådan så vi kan komme hen og se nogle af alle de her sådan ting. Og der er nogle af de andre ting, som I nok skal få lov til at se lige om lidt. Men de kommer efterhånden. Ja, der hænger altså lige et lille træ i luften. Og det må vores tekniker lige tage sig af. Det skal i hvert fald ikke være der. Fordi jeg kan ikke, vi kan ikke rigtig huske, om vi har vist jer det her sidst. Nej, det tror jeg faktisk ikke, vi har. Så jeg tror, ved I hvad? Jeg tror faktisk, vi tager elevatoren hele vejen ned, fordi så kan I se, hvor langt ned der er. Og det kan godt være, det lammer en lille smule. Vi tager mellemdækket her lige om lidt. Men nu går vi så lige helt ned til det nederste plateau i undergrundsområdet. Eller en den del, der er undergrund. Fordi, da vi i starten byggede det her sådan kæmpe plateau, ikke bare her, men alle de her sådan ting, hvor der er opad, altså oppe i jordhøjde derop. Nu kan I så selvfølgelig lige høre lavet her. Men der tænkte vi jo på, jamen, hvad skulle vi bygge? Og der har vi også, der er der mange, der har spurgt os, tror jeg, og vil sikkert gerne spørge os, jamen, hvad vil vi lave dertil? Skal vi lave en kæmpe landsby? Skal vi lave noget med noget slotte? Skal vi lave noget med noget vikingsted? Skal vi lave noget med
Det må jeg altså lige huske. Der kom den lige et gab der. Nå, pind nu vente. Eller skulle vi lave en eller anden kæmpe rigmandsby, eller et eller andet i den stil? Og vi vidste stadigvæk slet ikke, fordi vores ven, som hjælper os uhyre meget med at finde ud af nogle ting. Hun har givet os nogle gode, det man godt kan kalde det fif, kan man godt kalde det, med og hvad de sådan noget hedder. Jeg tror, det der vand der, det skal væk. jeg må lige undskylde, hvis vi lige snakker lidt ind imellem her også. Den person har vi heller ikke lige tid til. Men altså, det er så hunens mange ting. Men hun har i hvert fald givet os nogle idéer på måske noget. Hvad var det? Zoologisk have, eller en sådan kæmpe naturpark, hvor man kan gå rundt og sidde på bænke og hyggesnakke og være sammen med venner og alle de her sådan ting. Og der tænkte vi jo, hej, undskyld mig det. Ja, det må I sammen lige undskyld. der kom lige et gab mere. Det var ikke meningen. Men der tænkte vi jo lidt på, jamen hvorfor ikke at bygge en naturpark også? Så det kommer også meget snart, skal det så lige huske at siges. Jeg tror lige, vi skal have den der blok op igen der. Sådan der, op på den plads der. Og der tænkte vi jo lidt på, jamen, skulle vi nu lave det, skulle vi nu ikke lave det? Og vi har faktisk tænkt rimelig meget over det. Og det vi gerne vil bygge, det skal nok komme efterhånden, så meget vi nu får bygget og sådan noget der. Og det glæder vi os faktisk rimelig meget til. Men lige nu, der handler det altså om det her sted. Og der kommer faktisk flere steder, skal lige huske at siges. Og skal vi lige huske lige at finde ud af, hvor højt vi er egentlig. Fordi der er lige en plateau heroppe et eller andet sted. Som vi lige skal på først. Hvis jeg overhovedet lige kan huske, hvor søren det er bladret hen. ja, det er lige heroppe. Ja, det må jeg altså lige undskylde et kvart sekund. Så flyver vi altså derhen. Eller løber i luften. Men altså, hele det her sådan, plateau, altså undergrundsplateauet, I kan jo godt se, hvad man godt kan bruge det som, og bruge det til, og alle de her sådan ting. Man kan bruge det til mange ting. Man kan bygge en. Ja, man kan bygge nogle huse, altså det vil sige huse inde i muren, vil det så sige, eller inde i væggen, kan vi vist godt kalde det. Og det, altså man kan sige på mange måder, at vi har gjort det en lille smule, fordi herinde, der fandt vi jo på at lave det her sted. Fordi det næste sted, jeg kan ikke huske, var der et eller andet. Nej, det kan vi ikke lige huske. Men pyt nu, hvad med det. Men det her sted, det kommer altså til at være sådan lidt specielt sted til nogle af alle de her sådan, ting og sager og ja, hvad vi ellers kan finde på at bygge og sådan noget og have det rigtig sjovt og måske en mødested eller et eller andet, en eller anden ting eller sådan et eller andet. Og det vil der faktisk komme her. Men I kan også godt se, at det ligner lidt af en bunker. Men det er ikke en bunker, fordi en bunker, den er jo meget større. Og selvfølgelig, så kan vi jo godt lave en bunker, hvis det er det, det skulle være. Men det kræver så bare, at man har så mange, mange ting efterhånden. Så sådan er det. lad os gå ud igen. Så lad os se her. Jo, I kan se her,
der er også kommet lidt drypsten på. Og det er jo faktisk også ret flot, fordi drypsten, altså, vi vidste jo overhovedet ikke, hvad drypsten var, før vi lavede med drypstensblokke og ganske almindelige drypstens spidser, som I kan se her, der står over bag. Normalt så ser man de her små bitte bitte dråber af vand, at de hvad de hedder sådan noget, at der kommer vand ned af de her sådan spidse drypsten, drypstensspidser her. Men man kan bruge dem til rigtig mange ting, og det er jo også rigtig godt. Så har vi den her sådan lidt speciel gang her, og ja, vi udvider den jo så meget som vi kan, men lige nu der er området her, det er gået en lille bitte smule i stå, fordi vi skal lige have fundet ud af, hvordan vi ellers skal bygge de forskellige ting. Så det er jo også rigtig godt. Det synes vi selv. Så nu skal vi så hen til slagteriet igen. Men det er ikke, hvor dyrene bliver slagtet den her gang. Det er så selve alle de kontorer, der er blevet bygget her den senere tid. Og det har også taget meget lang tid, fordi vi vidste overhovedet ikke, hvordan vi skulle lave det. Så vi brugte rigtig meget tid på det. Og efterhånden, så har vi jo faktisk haft uhyre meget travlt med alt muligt andet, der skal bygges. Og inden vi kommer til det her sted her, herovre, vil vi gerne høre fra jer af, hvad I synes om nogle af de steder, som vi har bygget indtil videre. Så må I gerne være sød og skrive det ned i kommentarfeltet. Det må gerne være på engelsk, og det må selvfølgelig også godt være på dansk. Og så selvfølgelig spørg ind til, ja, der kom lige en hoppende ged der. Så må I gerne spørge ind til, hvad det er, vi vil bygge derinde. Fordi det er lidt svært for os at finde ud af lige nu, at finde ud af, hvad vi skal bygge derinde. Og det tror jeg faktisk også er en god idé til det. Lad os gå hen til slagterihuset, og vi skal selvfølgelig ind i slagteriet igen. Og ja, vi er jo bare faktisk ret stolte af at have bygget det her slagterihus. Men for sidste gang, der fortalte vi jer derude, at det her, det er jo et slagterihus. Og man kan selvfølgelig, altså dem der arbejder her og skal hente nogle ting og sådan noget, de kan så gå til højre, ja, undskyld, til venstre her. Kan de gå ind? Og ja, I kan selvfølgelig se, der er lidt røg og så videre. Sådan er det jo. Men ellers så er der jo informationsskranken lige her, og hvis man går ind til højre, så kommer man ind til selve det, vi kalder for, der er nogle forskellige slags etager på, okay, jeg ved ikke, om I kunne høre lige det der, men det lød lidt underligt. Nå, pind nu hvad med det. Men det her sted, det er jo faktisk der hvor man kommer ind og bestiller sine varer faktisk. Og når man så har gjort det, ja, så skal man så, altså så bliver man stående her selvfølgelig. Og så er der så et personale, eller sådan en person, der kommer ind her, og så siger personen måske, at de skal måske have noget grisekød. Så tager man så selvfølgelig noget grisekød, altså det vil sige kotelet, eller en tilberedt kotelet. Og det tror jeg faktisk også, eller det er, synes jeg faktisk også er en rigtig god idé.
Okay, det lød altså lidt underligt. Nå, pyt nu med det. Men ellers, så er stedet her, det er jo faktisk rigtig godt lavet. Vi vil så bare stadigvæk ønske, at vi havde nogle flere venner med her i spillet, der kunne lave nogle forskellige ting, nogle rigtig flotte ting oven i købet. Og det kunne også godt være rigtig fedt. Så lad os prøve at gå op til den næste etage, og den minder faktisk meget om den etage nedenunder. Men vi har lavet forskellige etager. Så hvis man kommer herop... der kan vi lige se. Nu skal vi lige have... Jeg tror lige, vi banker sådan her, tror jeg. Gør vi lige sådan her. Nu kan I lige være med til at, lige at få ordnet nogle ting her. Det her sted, det bliver ikke ordnet. Det synes jeg ikke, at vi skal have åbent helt. Men vi skal have åbnet her i hvert fald. Og der. Og der. Og så selvfølgelig også herhen. Sådan der. Fordi så kan man komme ind her. Og så kan man så sidde og snakke om nogle forskellige ting. Om man har lyst til at arbejde her, eller en eller anden form for anden ting, man har lyst til at gøre. Og det kan selvfølgelig også godt have noget at gøre med til byen, selvfølgelig. Det kan det også godt være. Så man kan godt kalde det for en lille administrationsområde. Det kan man vist godt kalde det for. Så lad os prøve at gå op igen, altså op til anden sal her. Sådan her. Og der har vi så vores, det grønne, den grønne område her. Og der kan I så se, der kan man så også komme ind og stå og snakke om nogle forskellige ting, om det skal være det ene eller det andet. Det er også rigtig godt, og det er faktisk også blevet lavet ret flot, vil vi sige. Så det var bare super godt af alle de her, sådan, teknikere, der har lavet de her sådan ting. Vi ved så ikke, om der mangler noget, men det må vi jo finde ud af på en eller anden mystisk vis. Nå, det var nok et dyr, der lige hoppede på døren der. Så lad os gå op en tand mere. Så kommer man selvfølgelig op til det, som vi kalder for restaurant. Og prøv lige at se, hvor hyggeligt det ser ud. Det ser bare rigtig hyggeligt ud, det synes vi selv. Og selvfølgelig, så kan man godt sige, at lysene her, det minder lidt om Harry Potter. Nu kan I så selvfølgelig høre nogle dyr, der lige bliver slagtet her i siden af os. Men... Sådan der. Vi skulle bare lige se, om vi kunne høre det på begge sider af ørerne. Men hvis man lægger lidt mærke til Harry Potter-stilen, i deres spisesal, der har de nemlig, sådan nogle her, stearinlys hedder det selvfølgelig. Det har de også i Harry Potter. Altså, hvor de hænger i luften. Og det har vi jo også gjort her. så kan man selv tage sin madpakke med. Eller man kan stå og... man kan købe... noget at spise her, og noget at drikke selvfølgelig også. Der mangler faktisk ikke ret mange ting her i slagteriet, så der er stort faktisk set det hele. Så lad os prøve at gå op på den næste etage, og det er næsten ligesom fra første og op til anden etage, men herop, der kan man så sidde og måske eller stå og vente på, på det bliver ens tur, og så komme hen og så snakke om et eller andet, de måske har lyst til at købe, eller en eller anden form i den stil, eller sådan noget der.
Så lad os tage op til det næste sted, fordi det næste sted, nu kan I høre det, hvis vi går. okay. Det var lidt underligt at høre på. Nå, pyt nu være med det. Men nu når vi går her, det er jo fordi, vi har jo alle de her, synes, hvad er de hedder? Hov, det var lidt forkert det der, det må lige undskylde. Vi skal lige have den der, og så skal vi lige prøve at se, hvad det er, de hedder. Fordi det hedder faktisk noget specielt. De hedder jo Amitais blok. Og der er to forskellige slags. Der er den almindelige Amitais hvad det hedder, blok. Og så er der dem med alle de her sådan, spidser på. Og det er jo på grund af, at vi har sat den op i den her sådan, stil. Den her sådan, ting her. Og så har de bare fået lov til at vokse. Er det ikke bare flot? Og så lyder det også faktisk ret sjovt, når man går hele vejen hen. Så det er også en lille information. Op til den næstsidste etage. Og det er faktisk også lidt af en speciel information, kan man godt kalde det. Jo mange som måske lige og har lavet nogle døre eller et eller andet, man kan have herinde. Men der kan man så også komme hen og få nogle ting at vide og sådan noget. Så det er også rigtig godt. Ja, og sådan er det. Så kommer vi så op til den sidste etage, fordi den sidste etage, den er faktisk rigtig, rigtig flot. Prøv lige at lægge mærke til det her. Altså, er det ikke bare vildt? Det synes vi selv. Og teknikerne har gjort sig rigtig meget umage med at gøre kontoret her færdigt. Det er jo et kæmpe kontor, som I kan se her, og der kan man så komme op. Og hvad det hedder, så sidder slagteribossen. Ja, nu er der jo ikke andre end ikke andet end os selvfølgelig her. Hvad det hedder, sådan er det jo. Men vi vil så selvfølgelig gerne have lov til at sige, hvis I derude skulle være på PS4. Og I selvfølgelig ikke har lavet, en Microsoft server. Ja, så kunne I faktisk komme herind og join mig, eller join os herinde. Og så kunne vi måske være venner og sådan noget der. Det kunne faktisk være ret fedt. indtil vi lige får lavet en, Minecraft-server. Og jeg ved ikke, om der var en lille lyd der, tror jeg. Nå, pind for nu, hvad med det? Men i hvert fald, der er cirka halvdelen af tiden tilbage, og vi har stadig masser af tid, så det skal I ikke være bange for. Vi har lige omtrent cirka 25 minutter, før videoen her, den skal være færdig. Og det er jo også rigtig godt. Noget helt andet er, det er jo, at vores teknikere også har lavet det her lidt specielle bord. Og I kan se, der er blevet brugt lavesten, og der er blevet brugt nether blocks. Er det vist? Ja, det er det. Så er der også blevet sat nedre stole, og så er der selvfølgelig her, hvor man kan sidde og snakke om dagens emler og sådan noget der. Så det er jo også rigtig godt. Så synes jeg, at vi skulle gå ned igen hele vejen ned, så vi træsker hele vejen hen til elevatoren, og så tager vi så hele vejen hen til, eller ud til, hvad det hedder, ud til byen derude. Og det tror jeg faktisk også vil være en god idé, fordi så kan vi også bruge lidt tid på det. Sådan der, så kom vi væk fra alle de her sådan større her. I må selvfølgelig gerne skrive, hvis I synes godt om slagterihuset her. Fordi det ligger jo på to sider jo.
Det kunne faktisk være ret fedt. Så nu kommer vi så hen, inden, altså inden vi tager i byen her, så synes jeg, at vi skal gå hen til Nord- og Sydhuset. Og det skal har vi faktisk også lovet jer. Og jeg ved ikke, hvorfor, hvorfor der lige er en ged der. Jeg må lige hoppe af. Hoppe med den. Men altså, I kan godt huske Nord- og Syd-filmen. Og nogle af alle de her sådan, mange huse, der er her. Hvor de snakker om nogle forskellige ting, og hvor der var krig mellem nord og syd, og staterne, og alle de her sådan, ting her. Og så snakker vi jo med en anden ven, og der tænkte vi jo lidt på, jamen, fordi jeg ved ikke, om I kender Red Redemption, altså det, der også bliver kaldt RDR2. Eller R2-D2 måske. Ja, altså, selvfølgelig er det jo også en forkortelse for R2-D2 på Star Wars-sprog, selvfølgelig. Men altså, vi sad og spillede sammen med en ven, og så spurgte jeg ham, jamen, hvor er Nord- og Sydhuset? Fordi jeg måske godt kunne, eller vi kunne godt tænke os og bygge det. Og jamen, han vidste, at det var der og der. Det, og så kunne du se rundt, hvor jeg skulle, hvordan jeg skulle bygge det og sådan noget. Og vi har faktisk bygget det i næsten fuld skala. Altså, det vil sige, at vi har bygget det i fuld skala, men der er blevet ændret en lille smule på det, fordi der var ligesom nogle blocks, som vi havde glemt at sætte på. Men vi har også snakket meget om, hold da op, det var da et langt hop for den der ged, der hopper derovre. Men vi har også snakket meget om, at at vi undskyld, at vi bygger den i fuld skala. Og ja, man kom jo ind her jo, og så selvfølgelig er der jo trappen her. Ja, I må altså lige undskylde, hvis vi hoster lidt. Men der er jo trappen her, og så hvis man går ind her, hov, nå, ja, pyt nu med det. Hvis man går ind til højre her, så har vi jo så spiserummet, og og faktisk her ved spiserummet, der var der jo faktisk, et rum her, hvor der er et køkken, men det er ikke blevet lavet helt endnu. Og det skal vi også have lavet. Så vi laver en lidt anden genre fra den gang Nord- og Sydhuset var der. Og sådan noget der. Og der tænker vi jo på også at lave den i fuld skala, som vi også har snakket om. Så der kommer et køkken her. Og så skal vi lige have fundet ud af, om vi skal lukke den der ende, eller om vi bare skal lade den være sådan der. Men jeg tror, vi lader den være sådan der, bare lige for nu i hvert fald. Men herinde, der kommer et køkken. Og her, der er jo spisestuen. Og så går man under trappen og hen til et andet sted. Og herinde, der er der jo så det her, sådan, ikke mødelokale, men opholdsstue, tror jeg faktisk, det kaldes, hvor gæsterne kommer ind og lige hilser på lidt på hinanden og alle de her sådan ting her, hvad de nu end skal snakke om og alt sådan noget der. Så det er jo også rigtig godt. Så lad os gå ind her, og vi skal også lige huske at have lukket døren over ved den anden side. Fordi her, det er pejsestuen, og I kan jo se, hvordan pejsestuen, den er blevet lavet. Den er faktisk blevet lavet ret flot, vil vi sige. Og vi har faktisk blokket den af der for røgen. Fordi vi kan ikke huske, om man så røgen fra selve huset. Men vi må lige finde ud af, om vi skal lave en skorsten til den. Men det skal vi nok have lavet på et eller andet tidspunkt. Men det er altså så pejsestuen. Og ja, der mangler måske nogle ganske, ganske få ting.
Måske et par malerier eller sådan et eller andet. Et eller andet, der kan blive sådan helt vildt flot, sådan så man ikke bare ser de her sådan, hvide kalkvægge her. Altså, de ser selvfølgelig flot ud, men der mangler ligesom et eller andet, synes vi jo selv. Og det skal også nok komme. Så lad os gå ud igen. Og vi skal lige have lukket de to døre der, sådan der. Så lad os gå op ad trappen her, fordi op ad trappen, der kommer så fire rum, hvor der er skal jeg huske, soveværelser. Så vidt vi husker rigtigt, der er vist nok 4, 5, 6 soveværelser eller sådan et eller andet. Der er ikke rigtig blevet bygget nogen af dem endnu, fordi vi skal også have bygget indmaden. Og det tager selvfølgelig også en del tid. Og lige har fundet ud af, hvordan de skal placere sig alt det noget. Men det skal nok komme. Det skal I ikke være bange for. Bare roligt. Og I kan jo se her forskellen på nogle af de her sådan, forskellige værelser og sådan noget her. Det værelse, der lige var inde ved siden af, det er faktisk det mindste i huset, stort set, for ud over køkkenet, som også er ganske vist rimelig lille. Men sådan er det jo. Som I måske har lagt lidt mærke til med de her banner her, det er jo for, at det skulle faktisk være for, ligesom når man lukker lemmen til sådan, hvis det stormer, eller hvis man ikke er i huset, eller sådan et eller andet, man er ude at rejse, eller et eller andet, så kan man så sætte de her sådan, skodder for, altså det, som vi også, det der også bliver kaldt som banner. Og det kan man så også sætte for her, foran her. Men ellers, så er det jo stort set alle rum, der er her. Hvor de er stort set ens. Og vi er lige nødt til at tage den her sådan rimelig hurtigt. Ja, det må jeg lige undskylde, at det lige varede et enkelt minut her, men sådan er det jo. Men vi har stadigvæk et lille kvarter, før vi skal være helt færdige, så bare roligt ud. Lad os komme videre. Vi snakkede om det her med værelserne her i Nord- og Sydhuset, og I kan jo se, der er jo faktisk lidt forskel på dem, ikke? Men sådan er det jo. Det kan man ikke rigtig lave om på. Jo, man kan godt lave om på det, men så vil det også kræve tid, ikke? Nå, lad os gå ud igen. Og det nu skal vi så til selve byen. Og vi kan faktisk lige hoppe ned her. Boing. Sådan der. Lad os gå den her vej, fordi så
Så forstyrrer vi ikke gæderne i deres, i deres ting og sager her. Ja, hvis I har lagt en lidt mærke til denne her sådan, dims, den her sådan, ting her, så minder den faktisk lidt om tårnfalken. Nu sagde vi, at den anden tårn, den anden der, den ligner lidt tårnfalken, men vi synes nu mere bedre, at den ligner lidt mere tårnfalken fra Star Wars. Så vi bygger ikke rigtig noget på den lige i PET lige nu. Så lad os gå lidt igennem byen her. Så meget vi nu kan. fordi vi har gået og tænkt lidt på, jamen hvad skal vi bygge for nogle huse? Skal der være nogle forskellige slags smedehuse, eller skulle det være noget køkkenhus? Skulle det være nogle gamle restauranter, eller nogle kroer, eller hvad man nu end har her nu i det her sådan, middelalder ting her? Og så når man går ind, så er det her, hvor der står gågade, og det er, som der også bliver kaldt på engelsk, Walking Street. Og hej med dig, lille ged. Det er ikke med dig. Hej. Altså, du må godt lige forsvinde. Men altså, vi går ind her, og så på vores højre side, der har vi så en et-etages hus med, hvad det hedder, som bibliotek. Og ja, i nogle af de andre huse, der kan vi så selvfølgelig gå ind i det femte afsnit, synes jeg. Men lige nu, der handler det stort set kun om lige om med de forskellige, hvad vi måske godt kunne tænke os måske at få ind. Men i hvert fald første omgang, der har vi så, hvad det hedder, hej med dig, Ged. Du er altså lige lidt vejen op, pyt nu, hvad med det. Men ellers, det her, det er biblioteket, som I kan se her. Og vi har faktisk lavet det ud af bogreoler, huset, for at vi ligesom synes, at det skulle være sådan lidt mere kunstigt, hvad det hedder, sådan noget, ligesom sådan en kunsthus hedder det selvfølgelig. Og det har vi så lavet, og vi synes selv, det ser enormt morsomt ud, og enormt flot ud, synes vi selv. Det må I også selvfølgelig gerne skrive ned i kommentaren, ned under den her video her. Men ellers, så har vi så måske snakket lidt om, at der måske skulle være en eller anden form for noget køkken, eller en eller anden form for en bestemt stil af en eller anden slags. Jeg tror, at vi går den her vej, fordi vi har ikke så meget tid igen. Vi har selvfølgelig 11 minutter, men jeg synes, vi bare skal tage det stille og roligt. Fordi lige her på vores højre side igen, der har vi så, inden vi lige kommer til kantiner, fordi der er to slags restauranter. Men kantine er faktisk ikke en restaurant, det er sådan mere en bar, bar-restaurant ting, et eller andet. Men vi har faktisk også lovet jer at komme her ind i denne her restaurant. Og når man kommer ind i denne restaurant, så skal man gå ind i den højre side. Og så kommer man så ind i restauranten her, og selvfølgelig så er der ikke nogen, noget, hvad det hedder, mad på væggen. Altså det vil sige, der er ikke blevet sat nogen ting, sådan som man kan se, hvad man kan få at spise og sådan noget. Men herinde, det er jo så restauranten, og man kommer så selvfølgelig ind her og siger, hvor mange man er og alt det her, sådan, så finder man sig en plads. Og der er selvfølgelig, ja, jeg tror måske, jeg ved ikke, om vi skal kalde det sådan en slags festlokale ting, eller et eller andet. Det ved vi ikke rigtig helt, om vi skal kalde det. Ellers så kan man leje hele restauranten, og så selvfølgelig, hvad det hedder, så kan man også finde ud af det. Men I kan se, der er jo både, hvad det hedder, de her sådan,
der er røde borde, altså det vil sige røde blomsterborde, som I kan se her. Og det er jo ligesom, der skulle meget gerne være nogle hjerter på. Ja, det er der også, som I kan se her. Og så er der jo også sofaer og nogle forskellige slags stole og så videre. Så det er også meget godt, synes vi selv. Herinde, det er så den blå, turkisblå, hvad det hedder, område. Altså, det er der, hvor man så selvfølgelig kommer ind og selvfølgelig kan sidde og spise og sådan noget. Det kan man så også i den anden side. Og det har vi så faktisk også gjort rimelig godt, synes vi selv. Ja, det må jeg lige undskylde. Så kommer vi så lige herinde, der kommer det til at være sådan, at det skal være et køkken. Og der er ikke rigtig blevet lavet noget køkken endnu, fordi vi mangler ligesom lidt af det der, den ting, som gør, at vi skal have lavet køkkenet ordentligt. Og det skal vi også lige have snakket med teknikere om, hvordan vi lige skal have få lavet det her køkken, om der skal være noget andet gulv i stedet for det her røde gulv her. Men vi synes selv, at det her røde gulv, det passer faktisk rimelig godt til, til sådan en slags køkkengulv. Sådan er det jo. Så lad os gå ud igen, og så går man ud til den anden høje side, altså det vil sige til ens venstre side, fra den modsatte ende af, og det er også rigtig godt. Så går vi ud igen, og så kigger vi så lige på det her sted. Og ja, nej, det gør vi faktisk ikke. Jeg tror lige, vi kigger på det her sted, fordi hvis vi vender os om, så prøv lige at se her. Der står kantina. jeg ved ikke lige, eller katina hedder det vist nok. Ja, det gør det. Fordi vi havde lidt bøvl med at lave skiltet, som I sikkert kan se. Fordi vi skulle udvide og udvide og udvide og udvide konstant, sådan så det ligner rigtig meget, hvor man kan sidde og spise og alt sådan noget her. Og det har vores teknikere gjort rigtig godt, selvom der er lige en eller anden ged, der er lige der. Så det er også faktisk rigtig godt. Jeg synes, at vi skulle gå ind, og jeg tror faktisk, at vi går ind fra den anden side af, fordi der er et lille system med det her. Og jeg ved ikke, om I lagde mærke til de her sådan, røde streger her. Det er jo de her sådan, hvad var det nu, de hed? De hedder redstone pulver, selvfølgelig. Og det har vi så sat hele vejen hen med sådan nogle, hvad de hedder, sådan nogle blocks her. Med nogle, ja, det skal nok passe, lille ged. Med redstone generator, tror jeg faktisk, det bliver kaldt. Ja. Vi kan prøve at gå ind, fordi lad os gå ind og lad os lige smadre den der dims der, fordi okay, ja, vi har altså ikke lige tid til jer lige nu, som små geder, fordi vi har lige noget, vi skal lave her. Men okay, ikke for noget. Styr lige din sprog der eller hvad det hedder. Lille ged. Ja, du kan ikke komme herind. Føjl. Men herinde, det er så kantina. Nu har jeg da selvfølgelig slukket her. Men okay, og det var faktisk en rigtig god timing, fordi vi skal snart til at slutte. Men alligevel, hvis vi prøver at tænde. Prøv lige at kigge her. Sådan der. Var det ikke bare fedt? Det synes vi selv. Og selvfølgelig også, hvis vi tænder udenfor. Bum. Så kan I så se hele vejen hen. Så er den tændt hele vejen hen. Og man kan også godt sige, at det er lidt sådan en slags gadelys, kan man godt kalde det. Fordi der er, altså, vi har haft rigtig meget travlt med det her. Det har taget os nogle par dage her.
Og jeg tror faktisk, at vi lige skal have vist jer den her også. Sådan der. Fordi herinde, der er der jo køkkenet herinde. Og skal vi lige ned her. Herinde, der er køkkenet. Og vi bruger sugarboxene som køleskabe. Og jeg kan se, der er to sorte køleskabe. Der er to hvide køleskabe. Og der er to grå køleskabe. Og så er der ovne her af forskellige slags. Og ja, så er der jo også en, er der selvfølgelig også en, hvad de hedder sådan noget, en håndvask hedder det så selvfølgelig, hvor man kan vaske tallerkener og så videre. Og det er også rigtig godt. Men jeg synes, at vi skal gå ud igen, fordi vi kan bruge lige den sidste lille par eller de små par minutter her, på at lige at vise jer en lille ting mere, inden vi skal slutte helt. Og nu kan I så se, nu slukker vi alt lyset, bum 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 bum, sådan der, og så kan vi så gå ud igen. Sådan der. Fordi der er et sted, nu tager vi lige så lige op i luften her. Vi har så ganske vist lige kun få minutter igen af den her video her. Men som I kan se, så har vi lavet, hvad det hedder, huset her. Og det er jo også i regnbuefarve. Men det her sådan regnbuefarve, det er det her, der hedder terracotta blocks. Og der kan vi se, der har vi lavet rød, orange, gul, grøn, blå, altså lysblå, hvad det hedder, mørkeblå, og så selvfølgelig også lilla. Og det har vi også næsten gjort med det her glas. Der mangler så bare lige den lille farve, men det gør ikke så meget. Og så i den, ja, det tror jeg faktisk også er rigtig godt. Der mangler så selvfølgelig også lige noget, nogle, hvad de hedder, sådan noget. Hvad de hedder, sådan noget. Nej, det hedder ikke inventar, det hedder noget andet. Design hedder det selvfølgelig. Der mangler noget design, men det skal nok komme sådan efterhånden. Sådan, så det bliver rigtig godt og rigtig fint og alt det her sådan ting. Men jeg synes, i vores femte afsnit, altså det vil sige i vores episode nummer 5, tror jeg lige, vi tager herover til det her bjerg her. Sådan der. Jeg synes, i afsnit nummer 5, der synes jeg, at vi skal tage lidt mere med ind i byen, og så tager vi selvfølgelig også jer hen i de tre steder, hvor der bliver lavet slotte. Der kommer også til at være, altså hvor vi viser jer et sted, som der hedder Vegrabjerget. Og vi kommer også hen igen, hen til, hvad det hedder, hen til Lille Goofys Mars-univers. Der kommer vi også hen til igen. Og vi kommer også til at komme hen til Ninus-vulkanen igen, og så viser vi jer hele muligheden i det femte afsnit, så meget der er blevet lavet efterhånden. Så det tror jeg faktisk er rimelig godt. Så lige nu, der synes jeg, at vi skal se at takke af for nu. Og det har været rigtig hyggeligt at vise jer rundt i en del af byen. Og i det femte afsnit, der viser vi jer meget mere af den samme by. Måske er der allerede blevet lavet en hel del mere. Hvem ved, man kan aldrig vide. Så sådan er det. Så tusind tak, fordi I gad så med. Og kan I have det rigtig godt derude. Nå, til vi ses igen. Så hej hej derude. Hej hej. Ciao ciao.